Mangler du en hej til det meste, så er jeg sikkert den rette at teste. Jeg ved lidt af hvert, omkring småt og stort. Mangler du en til at få tingene gjort? Jeg er hej til det meste, og så inden for salg. Hvor kan jeg bruges? Ja, det er dit valg. Jeg ved lidt af hvert, og kan mange ting. Det er ren win-win, jeg kommer vidt omkring. Har du jobbet, der passer til mig? Ring med det samme, ja, giv mig et drej. Jeg knokler derudad, så hurtigt jeg kan. Ligesom Olsen-banden har jeg en plan. Jeg er hej til det meste, og så inden for salg. Hvor kan jeg bruges? Ja, det er dit valg. Jeg ved lidt af hvert, og kan mange ting. Det er ren win-win, jeg kommer vidt omkring. Jeg elsker et job, hvor der er meget at lære. At man i arbejdet sætter en ære. Hvordan kommer man ellers igennem sin dag, hvis man ikke på jobbet føler velbehag? Så har du drømmejobbet og gode kår. Jeg skal først pensioneres om 30 år. Jeg medbringer glæde og et smil til dig. Jeg trods alle odds en meget venlig hej. Som alle andre var en fisk i vandet. Nu er jeg en hej, der kan så meget andet. Jeg er hej til det meste, og så inden for salg. Hvor kan jeg bruges? Ja, det er dit valg. Jeg ved lidt af hvert, og kan mange ting. Det er ren win-win, jeg kommer vidt omkring. Jeg har